Goddag og velkommen til Sjov i køkkenet, hvor vi som altid har en fantastisk gæst med i studiet. Og i aften skal vi byde velkommen til dig, Justin. Kom ind. Hej. Hej Justin. Hej. Hej Justin. Hvad vil du lave med os i dag? I dag skal vi bage boller. Og boller. Sådan nogle gode sundboller til børn. Det lyder godt. Så der skal være stunden. Ved du hvad? Du begynder meget. Ja. Og til at starte med, der skal vi have fat i løg. Og vi skal også komme til at bruge en tomat, noget gær og noget mystisk hvidt pulver, en agurk og noget margarine. Og til sidst, men ikke mindst, som vi også kommer til at bruge fast, noget hvedemel. Og til det, der starter vi med hvedemelen og bryder det op. Vi finder den fineste skål, vi har. Det bliver nok den her. Det er den fineste skål. Og der tager vi så alt hvedemelen, som vi skal få fat i. Og så sætter vi det i. Og når der er hvedemelen i, så skal du have fat i noget vand. Og det er ret godt at få fast i vand med en lille bitte. Ja, sådan en til at holde vand i. Ej, jeg ved simpelthen ikke, hvor den er i det her spændende ting ved køkken. Vi skal lige have fundet den. Hvor er den? Vi tager den her i stedet for. Den er godt nok ikke så flot, men den passer til skålen. Og med det her vand, det skal vi bare bruge meget lidt. Og så kan vi bare bruge her. Det var måske allerede lidt for meget, tror jeg. Så tror jeg bare, at vi begynder med. Så skal vi have ryddet lidt op. Den her. Den kan vi ikke bruge til noget. Så skal en kop. Sådan. Ja. Men altså, som du nok skal se, så skal vi nok have mere vand i det her. Vi skal bare have meget lidt mere i. Sådan. Og så skal vi have. Nu tænker jeg lidt, om vi skal tage noget margarine, eller om vi skal have noget mystisk hvidt pulver, jeg har købt i en baggård, eller om vi skal have noget af det her gær først. Og der vælger jeg jo nok agurken med det samme, fordi agurken den skal skylles, og det skal den, for vi skal bruge det hele på agurken. Agurken den er nemlig et rigtig sund frugt, som der er fyldt med vand. Bananen er en rigtig sund frugt, som der er fyldt med vand. Så presser vi bare ud. Yes. Det er nu fint. Og så tager vi noget løg. Jeg skræller med fingrene. Vi tager ikke løg alligevel. Vi tager en tomat, og den skyller vi ned i vandet. Og måske smager på den, for det gør man tit. En grov tomat. Vi skal bare have fundet noget mere, vi kan bruge til vores boller. Og ja, jambinte boller. Vi kigger i det her skab. Der er tallerkener i det skab. Og altså, så kigger vi bare i køleskabet, for det er der, hvor vi plejer at have mad. Vi bruger sådan en her. Inde i kølen. Der er ikke noget inde i kølen. Jo, der skal sammen med ost. Det er ost, det er bare sundt. Det er sundt, det er det. Yes. Og den her ost, det skal smuldres i. Og selvfølgelig skal det smuldres i. Så derfor tager vi bare stykke for stykke. Og putter i. Det er lidt klamt med ost. Det tror jeg i hvert fald gerne. Og nu har vi vasket vores hænder, tror jeg bare, vi bruger noget helt andet end ost. For jeg tror ikke, ost er så sundt for børn. Så vi prøver at åbne det her mystiske hvide pulver. Jeg købte af en bagmand fra en baggård. Hold der op en stor pose, han har givet mig. Ja, og vi prøver så at lægge lidt af det i. For det gør nemlig børn rigtig glade. Ja, det gør de glade. Nu bliver de glade. Og så skal vi have fat i noget gær. Og
måske lidt margarine. Og til margarinen, der skal vi selvfølgelig have skåret ud. Og så mit navn er Justin, så skal vi have skåret ud af det her margarine. Og hvad? Så skal vi have en spækbræt. Og sådan et har vi her. Og som jeg ved, så er TV-køkkenets kniv altid ikke særlig gode. Så jeg har fået min egen kniv med. Jeg skal lige holde det på papiret. Ja, og det er bare okay til margarineskæring. Her har vi lidt margarine. Og så ser I bare, hvor god den her kniv den er. Og den kan købes på museumer. Det kan den. Og så resten af margarinen, det pakker vi ind igen. Så fint, så fint. Vi skal lige have margarine ned her. Det kommer til at blive godt. Så rydder vi lidt af det her op. Og det skal bare i opvaskeren. Ovnen skal det ikke. Det skal i ovnen. Her er det meget bedre. Ja, og så det er vi nok nødt til at tage vores sidste ingrediens, som vi har. Og det er løg. Og løg, det skal også skæres. Det er bare frem igen. Tingene her. Og så skærer vi. Og der kan I så se, hvor fint det bliver. Og så hvor lige det bliver med den her superskære. Ja. Og det skal bare ligesom citronsaft. Bare i. Og altså, så tror jeg, vi er ved at være klar til at ælte dejen. Ja, og vi skal til at ælte dejen. Og til det, der skal vi bruge vores fingre. Og det er det ligesom ikke for sjovt, vi har. Og vi går bare i gang. Så tror jeg, vi er færdige med at ælte. Der er vist nogen, der har glemt at tage papir af, var Jeppe? Ja, så ælter vi. Og det her, det bliver til gode boller. Det lover jeg. Så skal vi lige have vasket vores hænder. Det er måske ikke så lækkert, at sådan noget lækkert drej på fingrene. Det bliver godt. Så skal man altid huske at bruge vand til at vaske hænder. Det, der skal vi bruge en bageplade og noget bagepapir. Og så bagepapir, det er herinde. Skal vi have lidt til her. Fedt det. Og så skal vi have noget bageplade. Og den er altid herinde. Det er sjovt, det er ikke ligesom derhjemme det her. Men så har vi det. Nu har vi jo æltet dejen. Så skal vi bare herud. Det gider jeg ikke ud. Prøv lige med sådan en her. Det var en bolle. 2 boller. 3 boller. 4 boller. Det er jo en kæmpe bolle. 20 boller. Og så skal vi lige vaske hænder, ikke? Fordi det er sundt at vaske hænder. Og så skal vi bare have dem ind i ovnen. Og dem her, de skal bare direkte ind i ovnen. Og jeg har ikke snydt lidt, ligesom normale tv-kokker. Så jeg tror lige, vi stiller os her og venter i et par timer. Så er den vist ved at være klar til at gå ind og bruges. Så skulle den bare køre. Og
Så senere skulle jeg meget gerne komme boller. Og nu har de her boller bagt i 7-48 timer. Og så skal vi vise. Så Mia, de er færdige. Og der er bare 2 gode boller her. Og så er de nye, som vi skal bruge til vores teselskab. Så skal vi have fat i nogle frokosttallerkener. Og vi skal have fat i noget te. Og vi skal have fat i nogle kopper til te. Og måden man sådan set laver te på, det er, at man tager 2 kopper, 1 pande, og så koger man det her. Det er rigtig godt. Skal vi bare have rigtig meget te. Det bliver bare godt. Så skal vi bare hen. Og så skal der også noget varmt vand i. Der har vi så vores gode gammeldags te. Og Jeppe, hvis du kommer op, så kan du tage bollerne. Ja, skal jeg lige. Og så laver vi vores gode gamle te. Te. Kopper. Ja, og ved du hvad? Jeg kan simpelthen se, at min yndlingsting på boller, den mangler. Så vi skal hen og have fat i noget, der kaldes en kniv. Så når vi har taget kniven, så skal vi have noget smør. Og det er bare min yndlingsting til boller. Vil I have noget te hjemme? Jo, jeg vil ikke gøre noget te. Og noget te til mig også. Så skal vi bare skære igennem her. Med branden. Så skal vi have noget smør på. Og så er det jo smart med den her. Kommer det til at smage godt. Skal du have smør på, Jeppe? Ej, jeg tror lige, jeg springer over. Den bliver sådan taget sammen med en te også. Det er den te. Ja. Så er jo godt til at smage bollerne. Ja. Det smager rigtig godt. Det gør jeg. Ja. Men ved du hvad? Jeg skal have lidt mere te på min. Jeg tror, det er ved at være tid til, vi siger tak for i dag. Det har været hyggeligt at være sammen med dig, Justin. Det smager rigtig godt. Ja, det er nogle gode boller. Vi siger tak for i dag. Hej.